Mig og Camilla var inde på nettet for at se, om vi kunne finde nogle bloggere, der skrev om deres liv, da de havde anoreksi. Og der fandt vi så sådan en side, som hedder blog.dk, og der oprettede vi så en bruger inde. Og der har vi så fundet nogen, der har anoreksi, og der har vi fået lov til at spørge dem om nogle spørgsmål. Hvad mere jeg skal sige? Så vi kan se, hvad hun svarer. Ja. Vi skrev til en inde på blog.dk og spurgte hende blandt andet, Hvad tænkte du, at det hedder anoreksi? og hun har så svaret os, og der svarede hun så, at det er svært at forklare. Inderst inde vidste jeg godt, at det at sulte sig selv ikke var det klogeste i verden. Jeg ville gerne stoppe med at gøre det, men tænkte samtidig, at hvis jeg gjorde det, ville jeg tage på, og jeg var bange for at begynde at spise, og så ikke kunne stoppe igen. Hvordan tænkte du på andres krop, da du havde anoreksi? Jeg tænkte, at alle bare havde en meget pænere krop end mig, og jeg ville ligne dem. Hvorfor var det ikke lige mig, som havde den krop som hende i reklamen eller bladet? Det tænkte jeg hele tiden. Hvis der så var en overvægtig pige, var det ligesom med til at motivere mig til at lade være med at spise. For sådan ville jeg ikke se ud. Misforstå mig ikke, jeg har ikke noget imod overvægtige. Hvor lang tid havde du anoreksi i? Det havde hun i cirka 2 år, fra 4. til 6. klasse. Har du fået følgesygdomme, såsom ondt i knæet eller bliver lettere forkølet? Og det har hun ikke, fordi at hun ikke havde det i længere tid. Men anoreksi, det kan give følgesygdomme på længere sigt. Hvordan kunne du blive ved med at sulte dig selv, selvom du var meget tynd? Jeg kunne blive ved, fordi jeg ikke så, hvad andre så. Jeg var aldrig tilfreds, og jeg tænkte, at jeg bare lige skulle tage 5 kilo mere. Når jeg havde gjort det, blev det til 4 kilo, og så 3 kilo, og så videre. Jeg troede, at det hele tiden ville blive godt, hvis jeg bare tabte mig lidt. Hvordan startede din anoreksi? Det startede i 4. klasse. Jeg blev mobbet rigtig meget. Jeg blev blandt andet kaldt fed og tyk. Og når man får at vide hver dag, at man er fed og tyk, tror man til sidst på det. Det gjorde jeg også, og jeg troede, at det var derfor, at de andre ikke kunne lide mig. Så jeg tænkte, at jeg bare skulle tabe mig, og så ville de alle sammen godt kunne lide mig. Jeg begyndte lige så stille at spise mindre og mindre, og til sidst kunne jeg ikke styre det mere, og jeg blev bange for at spise. Hvordan kom du ud af din anoreksi? Jeg kom ud af det igen på grund af min mor og min mormor. Min mormor har arbejdet med folk med spiseforstyrrelser og sagde til mig, at hvis jeg skulle blive ved med det der, så ville jeg til sidst dø af det, mens hun var tæt på at græde. Det gik op for mig, at jeg blev nødt til at stoppe mig selv. Både fordi jeg kunne se, hvor ked af det min mormor var, og fordi jeg var bange for at dø af det. Så jeg begyndte lige så stille at spise normalt igen, hvilket jeg ellers ikke ville kunne styre. Overvejede du selvmord? Hun overvejede ikke selvmord, mens anoreksien stod på, men jeg har overvejet det efter. Hvordan har du det med dig selv i dag? Jeg har det dårligere med mig selv nu, end jeg havde, inden jeg fik anoreksi. Jeg hader mig selv, eller i hvert fald min krop. Jeg hader at kigge mig selv i spejlet. Jeg får lyst til at græde hver gang. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love. 15. Okay. 9. 8. 7. Nej, 8, 9, 8. 8. 5, 6, 4. 4, tror jeg. Okay. 3 og 4. 7, 8, 5. Ja, 5. Halv. 6. Nej. 7. Så jeg vil sige, det er forskelligt. Der er nogle dele, jeg er mere glad for end andre. Jamen sådan generelt gennemsnitligt. Jeg ved ikke. Jeg synes, jeg har bløde hænder, men jeg kan ikke lide mine fødder. When you let her go, only know you've been high when 7. 7, tror jeg. 5. nogle gange 5, nogle gange 6. Sådan 6.
7, tror jeg. Jo, det tænker jeg ret meget. Jo. Jeg tænker nok sådan 6-7 stykker. 4 eller 5 eller sådan. 7-8 stykker. Ja, 6-7. Hvorfor? 8. Det gør jeg ikke. Det gør jeg heller ikke. You're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you Nej. Nej. Okay. Eller der var en gang, hvor jeg læste hele sommerferien, så fik jeg næsten ikke noget med. Nej, det er ikke, hvad jeg husker. Nej. Ja, det har jeg. Nej. Nej. Hvis jeg er syg, men så er det jo fordi, jeg ikke har lyst til let her go. And you let her go. Nej. Lidt. Nogle gange. Nej. Jeg føler mig ikke det sted overvægtig, men jeg har sådan... Jeg kunne godt tabe et par kilo. Ikke sådan rigtigt. Nej. Ikke rigtig, nej. Nogle gange, ja. Nogle gange. Kommer an på, hvor meget? Nej. Kommer an på, om det er sådan... Nej, jo, nogle gange. Okay. Jeg ved det ikke. Det kan an på, hvor usundt du har levet hele dagen, eller hvad? Ja. Okay. Ja, meget. Lidt. Nogle gange gør jeg. Ikke så meget. Nogle gange. Ja, det gør jeg nogle gange. Det kommer an på, hvor meget det er. Meget sjældent. Det gør jeg ikke. Staring at the bottom of your glass. Nej. Nej. Der er også en knap, der hedder ved ikke. Okay, ved ikke. Ikke over min vægt, men over min krop. Nej, ikke rigtigt. Det har jeg været. Hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. Nej. Nogle gange. Lidt. Nej. Ja. Nej, det gør jeg ikke. Jeg sammenligner min krop rigtig meget med mine venner og dem, jeg ser på gaden. Og, altså, det er alle dem, som er jævnaldrende. Ja. Nogle gange. Ja, faktisk. Nogle gange. Ja, det er sådan, ja. Nogle gange. Nej! Går jeg ikke og kigger så meget på folk, jeg ser på gaden, men... Det gør jeg sgu heller ikke. Altså, fordi jeg tænker derover i forhold til mine venner, at jeg er i hvert fald lidt højere end Mike, men... Nej, men... You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies.